Hej alle sammen, velkommen tilbage til den store gård. Vi er nået 1. april, og jeg har stadigvæk et lille projekt stående hernede med noget træ, der skal læses. Men de sidste dage er der sket rigtig, rigtig mange ting. Og det er, at dem, der kan huske det, så fik jeg rent faktisk en mail over fra forhandleren over, hvor jeg boede før. Og det var fordi, han havde fundet en, der gerne ville købe mit jord derovre, og jeg havde tænkt, kunne jeg få 125.000. Så var det fint, det var det, der var anslået til, men der var faktisk nogen, der ville købe det for 128. Så de fik det jo selvfølgelig med det samme. Så derfor har jeg en hel del penge stående op på min bankkonto, så det er jo super, super dejligt. Og det, jeg også har gjort i mellemtiden, det er, at jeg har sendt en ny ansøgning til banken om at låne de her 995.000, fordi nu ved jeg jo lige nøjagtigt, hvor meget jeg skal låne. Nu er det jo ikke 1.095.000, som de egentlig for langt til at starte med. Nu er det 995.000. Og hvis vi tager mit beløb deroppe og ganger med 3, så er vi over det beløb, som banken de egentlig vil have som garanti for, at jeg kunne låne. Så det vi venter på nu, det er selvfølgelig at høre fra banken af, om de stadigvæk har lyst til at låne mig nogle penge, eller hvad de finder ud af. Fordi selvom jeg rent faktisk har det stående, som de egentlig lidt forlangte, at jeg havde, så er der jo ingen garanti for, at jeg kan låne dem. Det, der er jo nok mange andre ting, de lige kan kigge på os. Måske også lige kigge på, hvordan det lige går, de forskellige landmænd rundt omkring, og eller hvad de nu lige gør inde i banken for at få sådan noget til at fungere. Vi skal have den her læsset. Og så skal vi ned på savværket med det. Nu skal jeg lige se, om jeg kan få den skubbet ind. Det kunne jeg godt. Jeg ved ikke, om der kan være en mere på. Det kan jeg lige hoppe ud og se. Så skal vi ned på savværket, og det bliver en lille smule spændende, fordi jeg skal selv læse det af dernede. Og Jan han sagde, at det er ingen problem. Der holder en maskine til dernede, den skulle jeg bare tage, og så var det lige ude af landevejen. Så det håber vi selvfølgelig, det er. Og det er jo nok nærmest lige ude af landevejen, hvis man har prøvet det før. Men vi får lige smidt et par stykker mere på. Og så må vi jo lige håbe, at banken de ret hurtigt vender tilbage med, om I kan bevilge et lån på 995.000, nu når jeg egentlig har overholdt det, jeg egentlig skulle for at låne. Prøver vi lige at få den der smidt der. Nu tror jeg faktisk ikke, jeg skal have mere på. Der kan måske godt lægge en mere, men der er jo ingen grund til at fylde alt for meget i. Og så risikere, at det hele det går galt. Vi skal lige have sat nogle stropper på, selvom det burde vel egentlig ikke være nødvendigt, men vi kan lige sætte et par stykker på alligevel. Sådan der, fordi der er jo de her sveller herude, der gør, at den der ligger sådan set egentlig ret dumt. Nå, jeg prøver altså, om det kan gå, og tæt ligger den på bagruden. Jeg kan jo lige prøve at se, om den rammer, hvis jeg rejer lidt skarpt, fordi ellers så må jeg lige have fat i teleskoplæsseren, og så må jeg lige have den flyttet lidt, fordi ellers så risikerer vi jo bare at have den hængende inde i bagruden. Ej, den kommer aldrig ind til bagruden. Sådan. Vi drøner der ned af lige så stille. Fordi at den er ikke så tung i bunden, den vogn her. Den er meget, meget tungere op i toppen. Så der skal ikke så meget til, før den går op på to hjul, og så risikerer vi at have det hele liggende inde i hækken et eller andet sted. Det går ikke. Så det er stadigvæk en lille smule spændende, hvad banken de siger, fordi at da jeg ringte og sagde, at der nok kom nogle penge ind på et tidspunkt for noget jord, der kunne jeg godt høre på hende, at de skulle egentlig stå derinde, det egentlig. For ellers så det kunne alle jo bare komme og påstå, men det gjorde alle jo sådan set egentlig ikke. Men nu har jeg de rigtige tal stående på banken, der gerne skulle gøre, at vi kunne låne. Men derfor kan der jo komme mange ting i vejen alligevel, og nu håber vi selvfølgelig ikke, at det er tilfældet. Ej, jeg snakker rimelig godt med banken, ikke fordi jeg har ikke haft brug for dem før, men må ikke, at de er til at tale med. Det håber jeg, de er. Nu skal vi hen til savværket, så når vi lige kommer forbi, så skulle der stå en eller anden kran heromme af en eller anden art, som vi gerne skulle kunne læse af med. Det gør der også. Det ligner
Det ligner godt nok en slags kran. Gør det. Nå, vi må lige ud og have stropperne pillet af, og så må vi over og kigge på... det kan da ikke gøre. Jeg skal køre den der. Det må vi lige prøve at... Ja, det er nok den, og så skal den bare ligge lige bag ved kranen. Det må være lige her et sted, det skal ligge, så den skal jo egentlig bare drejes rundt på en eller anden måde. Nå, jeg hopper lige ind i den. Så skal vi bare lige have den startet op, og så må vi lige... er der ikke et eller andet... en masse knapper her? Kan man i hvert fald komme op af, så kan man i hvert fald meget nemmere se, hvad man laver. Og vi kan jo prøve bare lige at køre den der op, så kan vi lige få... her hejst helt op. Lidt spændende, når det er sådan nogle nye maskiner, man egentlig ikke... jeg helt lige har prøvet at køre før. Så den der er drejet rundt. Her vil lige kan sådan nogenlunde ramme ned under træet og ikke under vognen. Hvad kan min eller herr Jans fine vogn løfte? Her. Dem der. Sådan der. Se om jeg tror måske jeg har fået at for langt nede. Jeg er ikke helt så vild med, at den sådan set egentlig tipper, så hvis jeg prøver at se, om jeg ikke kan måske tage lidt mindre, burde faktisk kunne tage det hele. Men jeg helst ikke... jeg er ulykker. Jeg kan ikke bare prøve at se, om vi kunne tage det af to gange i stedet for. Katten sådan set egentlig måske egentlig godt, men så jeg tror det går det der. Jeg tror måske egentlig at det der er galt, det er at jeg holder for langt væk fra den af, og så er den jo selvfølgelig utrolig tung, når den hænger derude. Prøv lige at lægge det her et eller andet sted. I hvert fald bare smide det bagved, kan man da sige jeg har gjort der. Sådan. Jeg vil lige have det sidste læsset af, så må jeg prøve at se, om jeg ikke kan holde noget tættere på næste gang. Jeg havde jo bare en idé om, at når jeg nu holdt så langt fra, så var det lidt nemmere at se, hvad jeg egentlig lavede. Vi har fat ind under der. Så får vi lige det løftet op og får kørt over i den bunk herover. Så er det første faktisk læsset af. Om jeg skulle måske køre den lidt ud og lægge det der om bagved. Det tror jeg måske jeg skal. Sådan der. Egentlig bare lige sætte den der ned, og så kan vi sådan set egentlig lige køre ned igen. Ja, det var lidt af... det er ikke lige hver dag jeg kører i sådan noget maskineri her. Så den får vi lige slukket. Det fik vi gjort der. Og så kan vi lige hoppe ud og nå at tage traktoren igen, fordi vi skal faktisk hjem og have læsset lidt læs mere. Jeg ved ikke, om jeg kan vende her, men jeg kan da lige køre herud på græsset ind imellem træerne. Det sker der nok ikke alverden, men sådan der. Så ved jeg ikke, om vi skulle lige prøve at få det ryddet lidt op, når vi kommer om, så det ikke ligger i hulter til bulter. Der er lige en pind, der ligger en lille smule dum. Det kunne godt være, at jeg lige skulle tage og få den skubbet lidt ind på plads. Det må vi lige prøve at kigge på, når vi nu kommer derom. Se rundt her. Og så skal vi have fundet ud af, hvor vi skal sætte vognen hen nu, fordi jeg tror ikke, at jeg skal sætte den samme sted igen. Men jeg vil sådan set heller ikke køre og bakke alt for meget og dreje rundt og vende. Og vi skal jo se, om ikke vi kan finde det bedste sted. Det er det. Sådan set helst heller ikke gerne køre i søen. Og det bedste sted det er nok herom igen, så måske bare lidt længere fremme. Vi drejer rundt her, så kører jeg herhen og holder. Sætter den her. Jeg tror vi prøver der, får vi den lige slukket. Over i teleskoplæseren igen. Og får den startet op. Jeg kan egentlig godt lige begynde at vippe den der nedad, fordi det er jo sådan set egentlig den nemmeste måde at gøre det på. Jeg tror også, der er chance for, at vi kan komme til for de andre.
der ligger der. Jeg håber, jeg også kan komme til for det træ, der er der ikke. Hejser alt for meget op i den. Bare der en lille smule derover af, inden vi slipper den. Sådan. Har vi egentlig bare lige her fra en kant af, tror jeg. Der er så nogen her, der ikke er helt vildt store, og den her, der var godt nok ikke ret stor. Og det er sådan set egentlig også lidt lige meget. Vi skal bare have vognen fyldt igen. Det var det, vi skulle. Vi skulle ned med to læs. Og den falder også godt nok ned i. Så har vi... Kan vi komme over til den der over bagved? Jeg vil egentlig gerne lige have nu, hvis jeg kan. Det var godt. Den fylder en lille smule derude. Vi skal bare lige være sikre på, at vi ikke lige kommer for tæt på førerhuset igen. Det bakker lidt herover, inden jeg slipper den. Og så ligger det faktisk pænt, så kan der faktisk ligge utrolig meget på den vogn. Så har vi da alligevel også fået fire stammer smidt op i. Sådan, jeg får læsset nogle flere stammer, og så må vi lige ned og have det læsset af ned på savværket igen. Og det her, det bliver den sidste. Jeg er ved at være oppe på, hvad jeg mener maksimum af, hvad vognen den i virkeligheden kan tage. Vi får lige kørt den her ind igen. Og den sat ned. Lukket teleskoplæsser. Så vi om at have et par stropper på. Det her, det kan den gamle kran jo nok nærmest heller ikke tage i et hug. Så der er nok også nødt til lige at tage det af to gange. Med mindre at jeg holder meget, meget tættere på. Det kan jeg selvfølgelig gøre. Så vi lige køre en lille smule rolig her. Mens vi kører ud og ind imellem alle de træer. Og kan vi komme rundt her? Det tror jeg altså godt lige nøjagtigt vi kan. Det gik. Sådan. Det var læs nummer to. Og sidste læs for i dag, fordi jeg har nemlig en opgave med at ind på den mark, vi har liggende lige der til højre faktisk. Det skal jeg så lige... Eller det vil sige, at jeg skal faktisk ikke hjem, inden jeg kan komme i gang. Jeg skal faktisk op for handleren, inden jeg kan komme i gang, for der er faktisk... den traktor, jeg skal bruge, den er været til service. Den skulle være færdig. Så den skal lige op og hente, så det bliver lige en gåtur nede for gården af og så op til forhandleren. Men det kan vi nu også sagtens klare. Det er jo fint vejr, og solen skinner, så det gør ikke... Hvor at komme ud og gå en tur. Nu skal vi lige have det her orden. Ja, jeg tager en meget med ro rundt i de sving her, fordi jeg skal helst ikke gerne risikere at skulle ned og hente den der store gravmaskine, og så herop og have det hele rejst op. Det kunne jeg selvfølgelig godt gøre. Men det er ikke helt det, der er planen. Vi ser, om jeg kan holde lidt tættere på, og prøve, om den kan tage det hele på én gang. Jeg vil selvfølgelig prøve at holde her. Jeg ved ikke, om det måske er for tæt på. Kan jeg lige prøve at sætte den... Der holder vi. Lukker vi lige, fordi vi ved rent faktisk ikke, hvor lang tid det her det kommer til at tage. Så af med den strop der, og af med den strop. Vi ind i den her igen. Har den startet op. Så kan vi jo lige starte med at køre huset ud. Eller op hedder det. Det er faktisk rigtig smart, man lige kan få den kørt herop. Sådan, så skal jeg... Ja, nu holder jeg lige en lille smule skrå. Men det kunne godt være, at det går alligevel. Han op over træet. Sådan. Så prøver vi lige at klemme. Lænd os lidt ud og kigge. Lige har drejet den en lille smule.
Får den det med? Nej. Det gør den. Det gør den. Uha, jeg tror, at vi er lige på grænsen af, hvad maskinen her, den kan klare. Og det prøver vi lige at lægge ned her. Jeg ville egentlig lige have haft det hele rettet en lille bitte smule ind, men det tror jeg ikke helt, jeg kan. Nej, det kan jeg ikke. Jeg tror egentlig også, at de kommer om, og så tager de det med en eller anden maskine, og så fylder det ind i der, hvor det nu skal ind. Om det så er flishugger, eller hvad de gør ved det, det ved jeg rent faktisk ikke. Sådan. Og den står der. Så skal vi ned igen. Det kommer vi der. Så fik vi den tømt for anden gang og sidste gang, i hvert fald lige i dag. Så skal vi ud af den. Det, jeg tror egentlig det her, det må være fint nok, ellers så får vi det sikkert at vide. Vi kan egentlig heller ikke helt måske forvente, at man kommer ned, og så at man kan køre med deres kranbil, hvis de nu ikke lige har personale at stille til rådighed. Så må de regne med, at det ligger en lille smule hist og pist. Og vi skal hjem med den her. Jeg har ikke fået at vide, om jeg skal køre teleskoplæseren hjem også. Så jeg tror måske lige at køre hen, og så sætter jeg vognen. Ej, jeg tror egentlig bare, at jeg lader traktor og vognen. Jo. Det tror jeg egentlig, jeg gør. For jeg ved ikke, om Jan han har planer om at køre ned og fortsætte, eller hvad han har. Så er det måske egentlig også dummest. Fordi så skal han alligevel bare til at gå hernede. Og jeg tager traktor og vognen med hjem. Og hvis vi så ikke skal ned i skoven lige med det samme, så tror jeg måske, at jeg lige henter teleskoplæseren. Hvor den vasker, der er gjort ren. Det her, det sætter jeg bare lige hjemme i gårdspladsen et eller andet sted. Der er ingen grund til at spænde det af, hvis den alligevel bare skal spændes på igen. Så. Den har faktisk gjort det fint, den vogn, der jeg egentlig har haft utrolig meget træ på, uden den egentlig har sunket synderlig meget sammen. Ind her, så kan vi egentlig bare lige køre herom og sætte den her. Jeg tror ikke, der er nogen af de der maskiner, der skal bruges lige med det samme. Sådan der. Så skal jeg op til forhandleren. Og hente IH'en, og så skal jeg hjem og have sat en såmaskine på, og så skal vi lige have fyldt nogle såkorn i, og så skal vi hen og have sået den mark, som vi kommer til lige her. Rundt om hjørnet. Det er faktisk den, der ligger. Ikke lige den her, men den næste der. Så det bliver super, super godt lige at få den så til her, mens at, der er fin vejr til det. Men jeg tager spacereturen, eller prøver måske at starte med at jogge en lille bitte smule. Og så drøner vi op og henter traktoren, og så skal vi hjem og have sat togmaskinen på. Så nåede op til forhandling. Jeg kan faktisk se, at Jan han er op og han er op og være en køb såsæd og gødning, men det er jo også lige tiden til at kom rigtig godt i gang med alt markarbejdet. Og den her, den er bare fix og færdig. Han kører den vej der. Det kunne egentlig godt være, man skulle begynde. Nu prøver jeg lige at læse den her vej. Jeg ved godt, jeg er nok måske lidt hurtigere op i fart, men så kan vi jo prøve at se, hvem der kommer så nogenlunde først hjem uden at køre ræs overhovedet. Det kan godt være, at den vej, han vælger, den rent faktisk er hurtigere end min. Jeg er jo ned imellem alle de her marker og alverdens ting og sager. Lister lige ned ad grusvejen. Sådan der. Så skal vi have sat såmaskinen på, når vi kommer hjem. Og lige have tjekket, hvor meget der er i den. Så skal vi eventuelt have fyldt noget i, der ikke er nok. Jeg kan ikke huske sidste gang, jeg så, hvor meget jeg egentlig brugte af det, der var. Den vil lige prøve at kigge på. Det kan godt være, at jeg lige smider noget i, bare lige for at være sikker på, at han nok. Det kan jo bruges, uanset om jeg fylder noget i nu, eller om jeg gør det på et senere tidspunkt. Så lige herned, og så til venstre, så er vi faktisk nede på gården. Ej, vi skal lige rundt om her. Rundt om den mark her. Så er vi ved at være der. Jeg er lidt spændt på at se, om Jan han er kommet.
Ej, han har ikke kørt så stærk. Han kan ikke køre så stærk rundt i svingene, som jeg kan. Så vil lige have bakket til. Så maskinen. Den her, vi skal bruge. Og det er hvede, vi skulle så. Og så der vi lige på der. Slangerne, nu kom Jan faktisk. Så vejen, det er jo stort set nok lige hurtigt, kunne jeg forestille. Vi kører herud. Sætterne, så kan vi lige prøve at se, hvor vej det præsending der, det egentlig lukker op. Den vej, så det er heromme fra. Jeg bare lige skulle køre herover og sætte den. Jeg har lige en frontlæsset traktor. Så vi sætter den der. Og han over og henter venten herovre. Så kan vi lige sætte den der feedback tang på, eller grab, eller krog, tror jeg måske den hedder. Ind i den. Og den starter op. Og sat alle gaffene. Så lige herover. Så var der ikke et eller andet med, at sidste gang vi skulle såsæde i, der havde vi en feedback, der ikke blev helt tom. Tror jeg måske. Det kunne godt være, at vi lige skulle se, om vi kunne finde den derovre, så vi kunne få den tømt først. Jeg tror, det er den, der står længst ude til højre hovedet. Nej, det er det ikke. Det er den, der står over til venstre hovedet. Ind under der, og lige drive den. Den virker ikke ret tung, så der er nok formentlig ikke ret meget i, så det kan godt være, at vi lige skulle tage den anden og smide i op. Så skal vi herover fra, og se om vi kan få det tippet op i. Op med frontlæsseren. Og ind over. Nu er rammen. På maskinen. Og det er cirka der. Så venter vi bare på, at den bliver tom. Så henter vi lige den næste herovre. Jeg vil egentlig bare tage den, han havde på vognen der, men jeg vil egentlig hellere tage de her over, som ikke er helt nye, eller lige så... Ej, jeg ved ikke, man kan kalde dem friske, men vi bruger det, vi har stående inden. Lige den der sat på igen. Den er faktisk heller ikke helt fuld. Jeg ved, om det er mig, der har brugt to forskellige. Vi får da 1000 liter cirka til sammen. Der var 300 eller andet i den anden. Ikke 315. Det er det 1055. Op med den. Og så venter vi bare lige på, at den også blev tom. Det var den der. Så ved jeg ikke, om Jan han har tænkt sig at læse det der af. Men nu kan vi egentlig bare lige sætte den her. Så har han den i hvert fald, hvis han skal bruge. Vi åbner døren og luk. Sådan, Mark. Gjorde han ikke den såmaskine klar? Det gjorde han faktisk. Så nu er jeg i hvert fald klar. Og han skal nok også ud og så. Måske majs til grisene. Og vi lige starter op. Og så skulle vi egentlig være klar til at køre, når jeg lige får lukket igen. Sådan, det er dejligt hydraulisk, så det er ret nemt lige at lukke igen. Og vi skal ned og have fundet marken. Og i gang med at så, så vi er en lille smule på forkant. Jeg tror måske egentlig bare, at jeg starter herover, fordi marken den er længst den vej ned. Lige for såmaskinen holdt ud her. Pakket ned i det hjørne her. Vi så noget foran til at starte med. Sådan der, så kan vi lige få den startet op. Sænket, og så skal vi egentlig bare derover af, så nogenlunde lige ud. Fordi GPS'en, den sætter jeg først op, når jeg kører nedad over. Det er fint ud, det her. Jeg tror faktisk, det her det passer ret godt.
Så kommer den egentlig op bare at dreje, fordi der er der lige et, faktisk et dumt knæk på marken. Og hernede af, så vidt hvis vi kører helt ud i kanten, det gør vi der. Nemlig lige få GPS'en til at hjælpe os med at køre ret, så meget lige ud. Hvis den vil det. Åh ja. Så er vi i gang med det. Jeg vil ikke sige det rigtige forårsarbejde, men det er jo forårsarbejde, når tingene de går lidt stærkt med at få gødet og få sået og få gjort markerne klar til den forhåbentlig store høst, når vi kommer hen længere på året. Så går vi lige GPS'en fra og tager det knæk her rundt. Jeg lige får lidt forår her. Det er vi nødt til, når marken den der skrog, så skal der være forår i enden. Så, op med såmaskinen. Har vi lige et omgang her, overad. Det bliver der. Så har vi jo faktisk allerede kørt en halv omgang. Det er en ret stor mark, men jeg tror altså, at med traktor, der kan trække med 15 km i timen, så tror jeg altså, at det kommer til at gå rimelig stærkt alligevel. Og her hæver vi den bare lige der, tror jeg. Bakker ned i hjørnet. Jeg skal alligevel at køre en omgang mere. Det var ikke helt ude i hjørnet, den her. Jeg kører en omgang mere, hvis jeg så lige vælger at køre bakken helt ud til hækken der, og så får vi det her med, hvor jeg egentlig valgte at dreje. Og nu er jeg altså ikke så vild med at komme helt ind, hvis jeg nu... jeg kommer rimelig ind til de træer der. Det gælder om at få det hele med, men alligevel så skal vi ikke bøje noget på hverken såmaskinen eller traktoren ved at ramme træerne derinde. Og jeg tror, jeg har såsæde nok med i tanken. Det er i hvert fald mit bud. Jamen, det må jeg have. Og nok en ret stor mark, men jeg tror alligevel, at vi har nok. Og det er dejligt at have en hel masse at lave, fordi så behøver jeg ikke at tænke på alle de der ting der. Fordi med bank og med hvad der er sket førhen og hvad der kommer til at ske og sådan. Alt det der, det behøver jeg ikke, og jeg tror for øvrigt lige at køre op og kigge til dyrene på et senere tidspunkt i dag. Og når jeg er færdig med at så den mark her, så tror jeg ikke, at der er planer for mere i dag. Så kan jeg jo egentlig med god ro i sinden lige tage en tur op og kigge til både hønsen og til grisene deroppe. Og jeg tror, en omgang mere, det må være nok. Og jeg har det at vente på, jeg skal bruge. Så det tror jeg, jeg gør. Jeg får sået den mark her i en fart, og så når vi er færdige med det, så kører vi hjem og vasker maskineriet, og så tror jeg lige at køre op og kigge til min dyr op på den anden gård deroppe. We both have thoughts of leaving when thoughts get thrown around, but we keep going on believing and on to our all cried out, cause we don't feel like throwing it all.
we don't feel like it. Så har vi snart fået puttet noget sojabønner ned i jorden. Og så er den mark jo sådan set. Ej, jeg tror, den skal trumles. Og Jan, han trumler mig. Så skal vi lige hjem og have det her vasket. Skal vi lige en tur op og kigge til dyrene op på gården op for lige at se om... jeg tror, de har rigeligt foder endnu. Om ikke andet, så kunne det jo godt være, at jeg inden længe i hvert fald lige skulle køre hen og købe en palle af hver, eller en sæk af hver. Både en sæk grisfoder og en sæk hønsefoder. For lige at være sikker på, at de bliver ved med at have noget. Nu er vi i hvert fald nået ved vejs ende. Sådan, så kan vi godt lige få den hævet, og så kan vi få den pakket sammen. Og så skal vi bare hjem med det her. Sådan der. Det var super godt, vi lige fik det ordnet også. Vi havde lige passe på her, for vi ved jo faktisk ikke, om Jan han er ude at køre, eller hvad han laver. Det kunne godt være, at han kom på æsen hen forbi. Han kører derovre, kan jeg se. Han er ved at læse aller af. Og big bags. Så. Vi. Det har gjort lidt rent. Så måske den bliver noget, der er rimelig beskidt. Ja, det er nemt. Det er bare støv. Bare hvis man starter for oven af, og så lader vandet rende ned over den, så bliver den faktisk ret hurtigt rent. Traktoren kan vi også lige give en rensning, når vi nu er i gang. Så tror jeg, at det er fint. Vi har det sat på plads. Så sætter vi jo selvfølgelig herhen, hvor vi tog det. Det er jo som om, at det hele har sin egen plads, og det er jo i og for sig egentlig også godt nok, at det har det, hvis man lige husker, hvor det skal stå henne. Og er god til at holde orden i tingene. Det er selvfølgelig bedre, at maskinerne de er vasket, og de er rene hver gang, man skal bruge dem. Også de holder længere. Det er sgu måske lige lidt længere ind. Der. Det må være fint. Nu må den være indenfor. Det er den også. Af med slange og af med liftarmene, og så kan vi godt køre hen med den her igen. Og sætte den ind. Og hvor er min traktor? Den står der. Vender jeg fat i bagefter. Får vi lige den her kørt ind i hvert fald. Sætter vi der. Pluk. Ud af den. Og så er det fenten derovre. Vi skal over have fat i. Så må vi lige op og kigge. Det er egentlig bare... For også lige at værne lidt om dyrene. De kan se, der er mennesker omkring. For jeg ved ikke, om de er to gamle deroppe, om hvor tit de egentlig render over og kigger. De sagde jo, at de ville gå og pusse lidt rundt om det, men... Selvom de gør det, så vælger du gerne selv op og holde lidt øje med, at de har det godt. Den starter op for at lukke døren og hæve fronten af sådan en lille smule. Sådan. Og Jan han kan se, at vi kører, så ved han godt, hvor vi skal hen, for jeg har sagt til ham, at jeg lige vil op og kigge lidt i dag deroppe og se, hvordan det ser ud. Så der tager jeg lige turen op, og så finder vi et eller andet godt sted at parkere, og så går vi lige hen og kigger til både hønsene og grisene. Så må vi hellere køre pænt, når vi kommer herop, fordi det vil de gamle så gerne have. Hellere gøre det. Jeg kan se huset. Ja, man kan egentlig aldrig rigtig lagt mærke til, at huset det egentlig er så synligt her nedefra. Det er nok fordi, jeg plejer at have så travlt, når jeg kører op. At jeg ikke lægger mærke til sådan nogle ting. Jeg kører lige op og parkerer. Jeg tror bare, vi holder heroppe midt i det hele. Så vi lige rende over til grisene først, og så over til hønsene bagefter. Bare lige stoppe her. Og ud. Og så... Ja, det ser jo egentlig lige sådan ud, som det plejer at gøre. Til salgsskiltet stod det nede nu, så der er et lille bitte smule håb forude, og jeg har heller ikke fået at vide, at jeg skulle flytte mine dyr, eller få flyttet mine maskiner derinde. Der er heller ikke rigtig nogen, der har været nede og hente noget af det dernede, tror jeg. Nå, hvordan har grisene det i dag? De har stadigvæk fod, og de har stadigvæk strøelse, så det, jeg tror, de har det. Ej, I se, hvor tyk de er. Det må snart give små grise, det der. Det er jeg sikker på.
Ja, den går rundt i en cirkel. Jeg kan ikke vide, om den er ved at lave en rede. Ej, det tror jeg ikke gris, de gør. Men går der ligesom og finder et eller andet sted, hvor de lige synes, at det er på sin plads at få unger. Så der er gerne en hel del af den, der skulle på nu om en måneds tid, eller halvanden måske. Det bliver også lidt spændende. Så er nok nødt til at køre herop noget oftere, faktisk. Ja, det er jo... Det virker som om, der er lidt mere øde, end det plejer at være. Men det er det jo nok ikke. Det er jo nok, fordi det er bare noget tid, siden jeg har været herop. Det er ikke så tit, jeg kører herop. Og hønsene, de larmer, kan jeg høre. De har det også rigtig fint. De har også fået nok. De har det super, super godt. Og det giver også til... Der er næsten en hel palle æg. Der er ingen af dem, der gider at være inde i det vejr. Det kan jeg faktisk godt forstå, for det er faktisk rigtig, rigtig fint vejr. Og vi kan da lige prøve at rende over og se herovre. Den, jeg kan lige prøve at banke på. Så må vi se, om de lige kommer ud. Jeg er jo lidt nysgerrig efter, om hvor mange der har været at kigge. Der er ikke rigtig nogen, der åbner. Kan jeg nok vide om... Det er jo egentlig bare, at jeg er meget grænne at kigge ind i vinduerne. Det virker som om, at der er stadigvæk noget møbelværk og sådan noget derinde, men det virker lidt som om, at de allerede er flyttet. Der er heller ikke rigtig noget hjulspor efter noget bil eller nogen ting. Nå, det kan godt være, at de er i gang med at flytte. Men jeg ved, om der så er en, der har budt på gården. Det håber jeg ikke, der er. Det ville være lidt træls, hvis at banken de ville gå med til at love mig nogle penge, fordi nu har jeg jo sådan set opfyldt de kriterier, som de har... For langt af mig, så... nu fik jeg en mail. Nu vil vi hellere lige kigge, hvad det er. Det er banken, der skriver.